Hei alle sammen, og i dag skal jeg læse den her bog, som jeg glæder mig virkelig meget til at læse for jer. Og den er god, bare som I ved det. I skal klæde jer til alle de historier, der her i. I skal klæde jer monster meget. Nej, det er ikke, det er en monster sticks challenge. Forkert vej. Hvad med det? Mark, det er mig, Simon, din gode ven. Men Mark, jeg vil lige spørge dig. Altså, du lige skræmmeslæg challenge. Ja. Okay, Mark. Hvad er det? Nu vil jeg gerne sige noget. Så er det ikke skræmmeslæg challenge. Mark, hør. Jeg er ikke sur på dig. Bare skuffet. Den var god, den der. Den var helt sikkert, jeg er skuffet over dig. Du siger, du kunne lige så godt bare slæbe din YouTube-kanal op. Nå, men jeg er meget seriøs. Du burde virkelig bare... Vi optager ligesom. Okay, fint. Lad os bare komme i gang. Det synes jeg har glædet mig til der. Okay. Så Mark, hvad er det vi, hvad er det som det er, hvad er reglerne? Hvad er det vi skal gøre? Okay, Mark kan ikke glemme det hele. Så vi har den her, vi har den her bean boozle her. Det er ikke en bean boozle challenge, det er bare... Vi gad ikke at finde et andet, okay? Så har vi noget slik her. Det kan enten være meget surt. Eller også så kan det være... Det kan bare være dejligt, det kan være rigtig godt. Det kan være rigtig... Og så det vi gør, det er... Allerførst, så stiller jeg slikket, okay? Jeg tager den her, og så tager jeg den her. Okay, mange kan være. Og så putter jeg det under her. Det er bare for en side, så skal man vælge. Ja. Den der side, den tager jeg. Og så skal det... han, den, så skal sådan ligesom, så skal det... Mark, han hold lige kæft. Okay, hvis nu det er, at den sure er herover, hvis nu den er der, og den her, den er her, så må Mark ikke vide det, men jeg må gerne vide det. Så ligger jeg det her, og så vælger jeg hen, hvilken side han vil have. Hvis han vil have, han vælger den der, hvis han vælger den der, så skal han have den her. Hvis han får den her, så behøver han ikke. Så det kan man selv bestemme. Jeg gør det. Okay, fint nok. Så Mark, hvem er du bare går ud, og så spiser alt det der slik der, vent op. Okay. Mark, gå ud, sorterer gennem alt slikket, okay? Okay. Så, Mark, du går bare ud, jeg tager slikket, og jeg ordner det her. Okay. Okay, så jeg tænker, at vi putter til den her, den sure, i højre side. Og det er så jeres venstre, fordi, ja, det er jeres venstre. Okay, så tager vi lige sådan en her. En rigtig lækker fruit poops, tror jeg. Fruit pucks. Okay. Ja. Pum. Okay. Okay. Lad os håbe, han vil hjem forkerte, hvis I ved, hvad jeg mener. Okay, du kan bare komme ind. Okay. Så nu har jeg stillet dem i stedet. Og så... Hvad er det, hvad jeg sagde? Hvad? Jeg gav den der lille øre. Mark, det må du ikke. Du snyder jo så. Okay. Men så, hvad for en vælger du? Vælger du det den side? Ja. Er du helt sikker? Det er den sure. Nej! Nå, tak. Okay. Jeg fik den her. Den var den første runde, jeg fik den her. Jeg har smagt den der før. De er ikke så gode, faktisk. Oh my. Det smager godt, men okay. Ikke sådan.
Ikke sådan noget med at spise hver. Eller sådan. Den er grøn, det kan jeg ikke særlig godt lide. Jeg har ikke smagt den, der er bare sådan det der. Jeg kan ikke lide den grøn, det gør mig lidt nervøs. Okay, Mark, skal vi så ikke sige, så spiser vi det på samme tid. Ja. Vi gør sådan 3, 2, 1, og så spiser vi det. Okay. Bare sådan det, der er mange her i. Ja. Okay. Jamen vil du være, bare spise alle sammen. Spise alle sammen. Okay. Og altså, imens at Mark han fejler brutalt, så synes jeg, at I skal gå ned i kommentarerne og skrive, hvad I synes, vi skal gøre næste, som næste ting. Og husk altid at like den. Og like ja. Videoen. I skal huske, for ellers så finder vi jeres hus. Så kan det være, at Mark han kommer over med en hammer, og så... Det er bare sjovt. Og bare rolig, jeg er ikke en tupæl. Det kunne se, du er. Var det ikke, det var meningen? Lad den nej, skal vi gå i gang? 3, okay, 2, 1, nu. Det føles som om Marken er skidt i min mund. Yes. Okay. Og du skal spise den. Hvad er det her, tyggegummi? Er det her tyggegummi? Du skal spise det. Hvis det er tyggegummi. Det knækker. Nej. Hvis det er tyggegummi, så skal vi sætte det der i. Når det er. Er det græder? Nej. Er det tude? Nej. Kig ind i mine øjne. Kan du se min tår? Okay. Sådan er jeg skal nok hjælpe dig. Spis. Arh, bør min tunge! Ej da. De hår, det er helt øl. Jeg skal nok sætte det der. Sådan der. Yeah, okay. Ja, den tager jeg. Okay. Lad os gå videre. Oh shit. Ja. Du skal sætte lige dit skrald. Okay, lad os gå videre. Jeg går udenfor. Og så finder Mark bare et sted. Mand, nu er det lidt over vel i. Okay, så tager vi den sure. På den her side. Og så tager vi hvad skal vi tage? Sådan en her, eller sådan en her, eller skal vi tage sådan en her, eller skal vi tage sådan en her? Der er flere slags, men dem har jeg spist. Det smager godt, jeg fik det i går. Jeg tager den her. Den tager vi. Okay. Du må komme ind, Simon Klamhoved. Okay, jeg har to ting at sige. Jeg tror altså, der er et tyggegummi inde i. Ja, det er et tyggegummi. For det andet. Har du sagt i munden? Ja, for det andet. Det der i. Nå, prøv at se. Det smager aldrig rigtig godt. Men det er derfor lov. Nå, det må jo for tyggegummi. Nå, der har bøjle. Ja, men jeg vidste ikke, det var tyggegummi. Det er sådan en lille bitte smule, okay. Okay, så den første ting var, slut. Ja, der er... Slut den, når du sætter det der i. Jeg lader den papir der i, fordi jeg kan ikke have på noget. Okay, den første ting var, ja, der er tyggegummi. Det andet er, det smager stadigvæk som om Mark kan lige skidt i min mund. Og jeg vil faktisk, jeg har faktisk bare lyst til at prøve. Okay, så Mark, hvad med at du... du valgte først, jo. Hvad med at du fortæller mig, hvilken en der er sur? Og hvad for en, der ikke er sur? Det er sur. Nej, men hvad for en side er det, der er sur? Det skal du selv til. Okay, så tager jeg. Jeg tror, jeg tager den her. Jeg tror, jeg tager min højre. Min højre. Ja! Yes, mand! Han får den. Bum! Så lægge vi. Så der er
Right, det her, det kommer til at... Skid! Skid! Eller skid? Og det her, hvad jeg tror, det er. Er det her blåbær? Det ved jeg ikke. Spørg din mor. Ikke gør det endnu. Hov! Jeg fik det ud, så... Ej, det er helt grønt, det der tomat. Okay. Okay, så Mark. Okay, Mark, du må bare skynde dig. Okay, slug lige alt det der. 3, 2, 1. Nej. Ew. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det lyder som om, at Mark han skider lige nu. Altså, Mark han laver sådan en... Med munden. Det lyder som om, han skider. Okay, Mark, er du klar? Er du klar? Til at få din tunge til at blive grøn eller blå? Ja. Okay. Mark, jeg tog den bare ind i munden. Hvis jeg skulle foreslå dig noget, så put den på tungen, og så... Jeg tager den ind i munden. Okay, 3. Brug du vand? 2. Din torsk. Mark! Din torsk. Den er ikke på. Hold det. Okay, Mark. 3, 2, 1, nu. Det smager godt. Nu føles det som om, at det føles ikke længere som om, at Mark har skidt i min mund. Nu føles det som om, at jeg har... Det smager godt. Det smager sådan lidt sol. Nærmest. Så er det for mig, som der synes, at det smager sol. Det føles som om, at... Jeg ved ikke, hvad det føles som om. Det smager godt, okay? Det føles som om, at jeg lige har... At jeg lige har været inde på toilettet og har haft diarré, og så at det hele bare kom ud. Det er så dejligt. Okay, bare ignorere, jeg sagde det. Undskyld. Ja. Men det smager godt. Det smager godt. Jeg tror, det er lidt meget sur. Okay, Mark. Så jeg tager bare min slikpind med ud, og så... Nej, ved du skal faktisk ud. Du skal faktisk ud, og så finder jeg lige en ting. Okay. Okay. Må jeg komme ind? Nej. Okay. Så jeg tror, at jeg vil sætte den super her, hvor at det her er. Det her er en ting her, som jeg ikke vil nævne, fordi ellers kan det være, at han hører mig. Og så selvfølgelig så sætter jeg den anden. Den her. Den sætter jeg det andet sted. Det andet ting sted. Og så må jeg bare håbe, at jeg... Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal håbe. Okay, Mark, kom ind lige nu. Jeg har fået dem... Okay, Mark. Boys! Get. Yeah. Yeah. Nå, Mark. Du har en tyggegummi. Du skal få det der væk. Oh shit, jeg var lige... Okay, jeg lægger den lige her. Bum. Så kan jeg få den bagefter. Og Mark, jeg vil bare lige sige, Kom nu, kan du ikke sådan noget med færdigt? Jeg kan godt spise det der. Okay, ja. Det er gode... Sådan der. Vi ved ikke, hvad det er for. Det var bare Simon. Han talte i søvn. Okay, skal vi gå i gang? Den er huller. Okay, fint nok. 3, 2, 1, nu!
Altså, jeg synes stadigvæk, at den her er bedre. Sådan her kan man se, at jeg er glad. Jeg kommer til at få noget af det der soft ned. Jeg er glad. Nå, Mark. Man kan se, at hans hoved begynder at blive en smule rød. Ja, på grund af noget ned. Okay, fint nok. Så jeg ved ikke, skal jeg bare gå udenfor? Og så... Mark, han slog mig lige i røven. Han er gay. Nej! Og nu prøvede han at slå mig i røven igen. Helt sikkert, han er gay. Han slog mig lige på armen. Det betyder ikke, han er gay, men han er gay. Sådan der, nu fik vi ham tosten væk. Jeg var sådan, du må ikke vælge den side, jeg vil have. Okay, hør her. Du var ikke. Nu gør I noget meget originalt. Jeg. Simon, hvis du tager en bær, så kommer du til at dø. Perfekt. Okay, væk. Okay, alle sammen skriv ned i kommentarerne, at Mark han er en psykopat, fordi han lige kaster en vandflaske efter mig. Okay, jeg tager den her. Tre. Hvor er du her? Ja. Skal jeg tre? Hvor er saksen? Hvor er saksen? Hvad the fuck er det der? Der ligger sådan et eller andet... Der ligger sådan et eller andet spidsbræk nu. Okay, indtil videre har jeg kun fået gode ting. Eller to gode ting. Eller tre gode ting på grund af den her. Okay. Jeg er også ret til lidt sur. Nu. Okay, der kom det sur lidt. Nej, ikke så god. Den fungerer. Okay. Min tur. Okay, Mark, hvad med at være sådan en, sådan lave sådan en sexlyd eller sådan noget? Okay. Jeg kan ikke forstå, at du synes, at det er fuldstændig sur. Mark, ud med dig, og så... Nå, jeg er på søv. Jeg sidder færdig. Nej. Kan du sætte dig for en bøvs? Lækkert. Undskyld. Er jeg snart færdig, Mark? Jeg kan virkelig lide det bare sådan, jeg kan spise. Okay. Jeg prøver noget lidt nyt. Jeg tror, vi tager alle dem her. Nej, det gør vi. Men vi tager bare en. Det kan være, at okay. Jeg putter den her. Den her. Jeg putter den her. Den sure. Putter jeg herhen. Og så forhåbentlig så
Så får jeg en den anden side. Okay. Jamen, skal jeg kalde på ham, eller skal vi bare... vi skal bare sætte en iPad og så skride, fordi han er sådan lidt sympatisk. Okay, Mark, kom ind. Kom ind nu. Kom ind. Okay. Du kan godt spise dig. Mark, hvad er det nu? Yeah. Han gør lige det sure, jeg gør lige den her. Okay, altså, jeg vil faktisk bare være med til den her chance her, fordi at, fordi jeg vil gerne have gratis lig, så yep. Like videoen, thumbs up. Okay, Mark, lad mig være sådan en psykopat og prøve at klippe mit hår af. Med den her. Klar, jeg klipper lige den. Eller mit øre, eller mit øre. Jeg klipper lige din tot af. Hvor er det? Nej. Nå. Okay. Nå, jeg så nogle aldrig ud. Jeg er en klasse, Simon. Nå, mor. Hashtag Markabøsse. Hashtag Simon, han laver kun lort hver eneste dag. Hvad sagde du? På toilettet. Hvad sagde du? Ud med dig. Og så sætter jeg sure på alle. Alle sugerne på hver. Hashtag Mark, han lyver. Hashtag Simon, han har kun det her slags hoved. Hashtag. Mark, jeg kan se, at du har puttet alle sammen der på en af de der steder. Alle sammen på en af dem. Bare åbne en. Jeg tager den her side. Hvad? Det der er ikke værd. Se, hør, han har kun puttet sure. Okay, det er ikke værd. Det går ikke. Og vi skal slutte af med at spise alle sure. Okay, så spiser jeg, så prøver jeg at putte alle de her ting, alle slikkepindene, ind i min mund. Og så, Det var nærmest en god slutning. Okay. Det er jo så smager så fucking godt. Det kommer til at smage mere. Jeg synes, det kommer til at smage godt. Jeg tror jeg. Okay, det er væk. Okay. Vent lidt. Ikke kom med. Okay, 3-2-1. Jeg tror, vi vil klare min tors. Det er lækkert. Vent lidt!
skal lige slutte af med noget godt. Mm. Lækkert. Så nej, lad os se. Se, hvordan det går. Det er ikke. Det kommer til at blive godt. Hvis der er dejligt, der skal smage det her. Gør det så godt? Nej. Okay, det her har været de bedste 25 minutter. Vent lidt, 25 minutter og 36 sekunder. Jeg har mødt jo. Okay. Sådan der. Der er kugler. Kugler med tata. Det bedste på jorden. Okay, klar. Prøv at se, jeg skal lige nå. Hashtag mokke irriterende. Prøv lige at se det her. Han har lige spyttet det. Ej, han gjorde det igen. Okay, han har lige spyttet det. Okay. Oh my god. Og det, jeg kan se tre, der ligger sådan. Prøv lige at se her. 1, 2, 3. Hvor mange tog du? 3. Okay, Mark, han er altså... Nå, Mark, skal vi lave en sej outro? Okay, jeg tager halvdelen, du tager halvdelen. Okay. Okay, nu er det i hvert fald nok. Okay, så hvor mange er der? Okay. Jeg tager 3. Hva? Jeg har allerede spist 3. Okay. 3, 2, 1, outro.